prøve. I dag vil vi spise... Nej, prøve at have i munden en spiseskefuld mel. Og ja, der er mel på, men der står også havregryn. Der er mel på. Det er mel, der er mel i. Nå ja, mel i, men der står havregryn. Og det må jeg bare undskylde. Det er bare fint. Sådan fint, altså. Nej. Nå, ved I hvad? Skal vi bare gå i gang? Jeg har stillet vand klar. Ja, og du starter. Jeg ruder lidt. Ja. Jeg drikker dit vand. Ja. Men lad være med at drikke det hele. Ej, så drikker jeg. Godt, piger. Og drenge. Skal vi gå i gang? Ja. Har du? Jeg har med her, ikke? Godt. Booty. Ej. Nå, skal vi begynde, Maria? Ja. Okay, begynder jeg. Det bliver lidt stor. Skal jeg højere? Den er fin. Ikke spild på gulvet. Spiseskefuld. Jeg spiller ikke, Maria. Okay. Undskyld. Nå, okay, jeg er klar. Du tæller ned, Maria. 3, 2, 1, nu. Det var ikke med viljen. Jeg skærper lige med din numsebukse. Ej, Maria. Jeg har set en masse mel herude. Undskyld, Maria, det var så ikke med vilje. Undskyld, det var ikke med vilje. Det var. Okay. Ej, Maria. Det var altså ikke med vilje. Jeg mener det. Ja? Jeg siger det bare, jeg ved godt, at du får det på video, men min mor bliver sur, når jeg kommer hjem. Prøv lige at komme herud og se gulvsættet. 2 sekunder. Se gulvsættet. Åh ja, og skidt pyt. Nå, nu er det Marias tur. Kom, Maria. Undskyld. Det smager virkelig dårligt. Det gik lige halvt. Nå. Nu er det Marias tur til at... Okay. Hvor stor en spiseskefuld skal jeg have? Hvad sagde du? Tænkte diva. Nej. Jeg sagde blondine. Det er sygt. Nej, ja. Nå, Maria. Den her video tager vi om. Ja, det er hendes tur. Jeg holder kun hele ved mit moment her. Jeg skulle være ligeglad med. Prøv lige at passe på, ikke? What the fuck? Sina! Hvad er det for en Det lille var ikke mig. Det var hende, der var lidt random, ikke? Nå ja. Det var seriøst ikke med vilje. Undskyld. Okay, vi tager videre. Scary. Okay. Okay. 3. Okay. 3, 2. Hvad? Det var lige der, hva'? Ikke noget, kom. Okay. 3, 2, 1. Nu.
Jeg er en snemand med lukkede øjne. Det var ikke noget, Maria. Hvor gjorde du det? Ej, jeg er helt med til nu. Du kan godt nå det grimt med dig. Jeg vil ikke have nogen grimt ved dig. Au! Du... Mel. Okay. Ej, Maria, jeg er faktisk ret skuffet. Det var ikke med vilje, jeg gjorde det. Det var ikke med vilje, jeg gjorde det. Jeg vil ikke gå helt ind. Jeg er en snemand. Ej, jeg er en snemand. Ej, kan man godt se, jeg er Hævnen er sød. Hold kæft, du ved. Jeg er en snemand. Snemand. No shit. Nå, tak for i dag, folkens. Vi siger farvel her for Rudolf og Snemanden. What the fuck? Nå, han... Er du så lorten fra Jeg sagde, jeg var Snemand. Ja, jeg ved ikke, hvad skal... Hej, hej. Han går